Let's go on the beat. Hov. Altså hold din kæft, din fucking baby, mand. Thomas, du låner til FIFA. Hey gutter, vi må hellere komme ud i skoven. Det er vi. First Joff Pickles. Oh my god, shut up. Nick. Det er god gammel Thomas. Ja, det var jo. Wallah, jeg er ligeglad, bare gør det. Haha, det var funny.